Velkommen til Økonominyhetene her hos oss i Finansavisen, direkte fra Smestadammen i Oslo. Det er blitt 4. september. Mitt navn er Stein Ove Haugen. Elopak har hatt kapitalmarkedsdag i Oslo i dag, og vi har med oss konsernsjef Thomas Körmendi om litt. Vi er godt i gang med verste børsmåneden i året, og vi begynner med det som har vært med på å prege børsdagen i Oslo så langt i dag. Det var nedgang på børsene i New York tirsdag kveld, og Dow Jones falt 1,5%, mens S&P 500 falt 2,1%, og Nasdaq endte ned hele 3,3%. Noen ferske PMI-nøkkeltall ble tolket negativt, og i tillegg venter alle i spenning på fredagens non-farm payrolls. I snitt er det ventet at det ble skapt 138 000 nye jobber utenom for jordbruket i august, ned fra 148 000 i juli og ned fra 160 000 i juni. Bare 6 av de 30 aksjene i Dow Jones-indeksen steg. Verizon steg 2,8% og ble dagens vinner i den indeksen, mens Coca-Cola, Visa, United Health og Procter & Gamble steg henholdsvis steg fra 0,75 til 1,75%. Intel ble dagens taper blant de 30 og endte ned 8,8%. Boeing falt 7,3% og Goldman Sachs var også en av taperne, ned 4,5%. Apple og Microsoft falt henholdsvis 2,7% og 1,9%. På Nasdaq var det Nvidia som stjal showet og dundret ned 9,5%, tilsvarende et verdifall på $250 milliarder, som skal være ny rekord på en dag. Bloomberg melder at selskapet nå etterforskes for brudd på konkurranselovgivningen. Det er visstnok også snakk om flere andre regulatoriske problemstillinger som man ønsker å belyse, og det kan du lese mer om på finansavisen.no nå. Aksjen er for øvrig videre ned i førhandelen i dag også. Det var også nedgang i Asia, og spesielt i Tokyo, der Nikkei 225-indeksen falt 4,2%, mens den bredere Topix-indeksen falt 3,7%. De øvrige børsene var ned mer moderate, 0,5 til 2%, og Morgan Stanley Capital International Asian-indeksen endte ned 0,5%. Her hjemme er hovedindeksen litt opp, trolig hjulpet av oljeprisen etter gårsdagens fall, og dagens dykk ned til $72,67 på det laveste. Og hovedindeksen på Oslo Børs den er nå opp knappe 0,2% til 1400 blank. På børsene i Europa så er det faktisk der er det nedgang over hele linja der også. I London er det ned 0,5%, i Frankfurt ned 0,9%, i Paris ned 1%, i Milano ned 0,4%, ned 0,6% i Madrid, og Stoxx 600-indeksen den er ned 1% blank akkurat nå. På børsene i New York så ligger det an til å åpne ned i dag også. Dow Jones ligger an til å åpne ned 0,2% til 40.942. S&P 500 ligger an til å åpne ned 0,4% til 5.518,50, mens Nasdaq ligger an til å åpne ned 0,7% til 18.865,25. Den amerikanske 10-årsrenten den er uendret på 3,836%. Og i kryptomarkedet kan vi også ta med at Bitcoin er ned 2,5% til $56,550, mens Ethereum er ned 2,4% til $2,401,28. Vi må også ta med at resultatsesongen for det meste er over for denne gangen. Andfjord Salmon er en av etternølerne, og selskapet melder i dag om at de pågående utbygginger på Kvalnes på Andøya går etter planen, og at de neste 2 bassengene begynner å ta form. Driftsresultatet endte på minus 36 millioner kroner i i første halvår, og aksjen den er svakt opp 1,6% til 31 kroner og 10 øre. Ventura Offshore, som i forrige uke presenterte sine kvartalstall, stiger 8% til 27 kroner i dag. Aksjen er en av favorittene til DNB Markets, som anbefaler kjøp, og opererer med et kursmål på hele 50 kroner. For Wow fortsetter nedturen etter at selskapet i forrige uke la frem både negative kvartalsresultater og varslet om et kapitalbehov. Wow må hente 125 millioner kroner for å unngå brudd med lånebetingelsene i DNB. Storeier Eigil Engvar Tom har lenge hatt klokketro på Wow, men selger seg nå ned før emisjon. Og aksjen er ned hele 20%, altså et nytt krakk i dag, til 3 kroner og 21 øre. Og det kan du lese mer om på finansavisen.no nå. Få også med deg de ferske tekniske analysene av Frontline, Bellships, Golden Ocean og Borr Drilling. Vi er straks tilbake med dagens gjest etter dette.
Ja, Elopak har hatt kapitalmarkedsdag i dag i Oslo, og vi har med oss konsernsjef i selskapet, Thomas Körmendi. Velkommen. Takk skal du ha. Kjerneområdene, eller kjernen deres, det er Europa, og så er det ferske varer, og så er det innovasjon. Hvor viktig er innovasjon? Innovasjon er vigtig for oss, og kommer at blive endnu mere vigtig i fremtiden. Vi leverer jo grundlæggende bærekraftige løsninger, det vi kalder sustainable packaging, og i den sammenhæng er det vigtigt, at innovationen driver løsningerne fremad, så vi møder både de regulatoriske krav og de krav, der stilles af konsumenter og af vores kunder. Så det er en meget stor del. Innovasjon omfatter jo ganske mye. Kan du sige lidt mere om det? Altså, vi har jo egentlig, vi leverer jo en fuld løsning fra fyldningsmaskinerne, emballagematerialet, det vi vil kalde consumables, og servicen, spærparts omkring det. Så innovationen, vi gør, handler jo både om materialet, hvordan vi gør det bedre, mere bæredygtigt, mere recirkulerbart, fyldningsmaskinerne, hvor gør vi dem mere hygiejniske, ændrer kapaciteten, format og den slags. Så vi har et spand af vores innovationsløsninger faktisk. Dere skal reducere plastbruken, dere skal eliminere aluminiumsbruken, dere skal bruke mer fiber, og så skal vel hele organisasjonen også trimmes? Altså trimmes, vi har jo fremlagt i dag en plan på at næsten doble selskabsomsætning til 2 milliarder euro. Det indebærer for os, at vi lægger en organisk vækst frem mellem 4-6%, samtidig med at vi øger vores EBITDA til 15-17%, op fra 14-15, som var det, vi sagde på IPO. Så vi lægger jo mere ressourcer ind. Vi arbejder med absolut at reducere materiale herunder aluminiumfolie, som vi allerede har en løsning på, som er i markedet nu. Vi arbejder med at kunne gøre vores emballage mere bæredygtig ved at ændre også i den øvrige sammensætning af polymerer og fiber osv. Men det er absolut rigtigt, at vi definitivt øger fiberdelen i vores emballage, og det er vigtigt ud fra et recirkuleringsperspektiv. Er det muligt at blive helt kvitt plasten? Ikke som vi kan se det i dag. Altså jeg skal ikke sige, men det aldrig kan lade sig gøre, fordi det er jo vigtigt, at vi har, at emballagen er vandtæt, om du vil, liquid-tæt. Og det går i dagens verden ikke uden, at vi har på indersiden et plastlag. Var plastkorken en innovation? Det var en innovation dengang, ja. Det var det. Det siges at det skal være et sånt triks med den korken her. Triks, men den er... Kan du det trikset? Ja, trikset er jo ikke anderledes end... Den skal jo sidde fast, og det var jo det, der var kravet fra EU, at det er det, der i EU-sprog hedder tented caps, at alle kartoner, plastikflasker osv. sikrer man, at låget ikke ryger af, så det ligger og roder i naturen. Trikset her med at lukke den, det er enkelt. Ja. Når vi ser på sånne flasker, så er det jo sånn at du skal kunne vri den rundt og så brette den bakover. Ja. Men prøver du det her, så ramler den jo av. Nej, det synes jeg ikke. Det går da fint. Værsgo. Ja. Så er den bagover. Ja, men det er et litt annet triks også, med på colaflasker blandt annet. Når forsvinner den plastikkorken? Altså, vi har jo mulighed for, du kan jo som vores kunde i hvert fald, kan du vælge, om jeg vil have den eller ikke vil have den. Vi leverer jo som de eneste øvrigt vores emballage, og den her, som jo er hvad vi kalder en fersk emballage, den leverer vi både med og uden kork. Og vi har mange kunder, som nu vælger at sige, at vi vil ikke have den. Det er jo både et spørgsmål om økonomi og et spørgsmål om bærekraft. Men hvad vi også gør, det er, at vi har jo også den her forpakning i en langtidsholdbar aseptisk løsning. Og der har vi faktisk lanceret nu muligheden for, at man kan åbne den på den traditionelle måde, som vi er vant til alle sammen. Der den gamle måten. Den gamle måde, som ellers på
Og det har at gøre med, at det er en anden materiale, og forsejlingen er lidt anderledes. Det er vældig, vældig svært at gøre, men i vores nye system, så kan man gøre det. Kommer den tilbage den nu? Den gamle måde kommer tilbage også, og den er tilbage, og i vores del af verden er det meget velanset. Rykker vi ned i Europa, så er det lidt vanskeligere for dem at anvende, men hvad vi også gør, vi kommer jo med de her i fiber. Altså, vi kommer med det, skrukork i fiber. Ja. Mm-hmm. En åbning, som gør, at man får både, hvad vi vil sige, consumer convenience og en ultimativ forpakning ud fra et bærekraftsperspektiv. Hvad vil kunderne ha? Altså, deres kunder er jo store ferskvareprodusenter, ferskdrikkeproducenter, etc. Hvad vil de ha? De vil have mere og mere bærekraftige løsninger. De vil væk fra plast og ind i karton, fordi de alle sammen har committed til at reducere deres CO2-footprint, og har alle sammen mål om at sige, for at kunne gøre det, må vi reducere plast i vores brug. Og det gør de, fordi deres kunder, retailers i sin tur, kræver det af dem, at vi skal have mindre plast. Og derfor så kommer de til os og siger, at vi er interesseret i at anvende karton som løsningen på mange af de områder, som tidligere var i plast, og som også er i plast nu. Men vil de have den gamle åbningen, eller vil de have skrukork? Både og. Okay. Det kommer an på, hvor man er. Kommer man lidt længere ned sydpå, altså i Europa, så har de vel svært ved det, du kalder den gamle åbning, og som både du og jeg har haft hele vores liv. De synes, det er vel indviklet, og derfor kommer vi med de her åbninger, som giver samme convenience som en plastikåbning, men som har en enklere åbning end hvad der for mange er for svært, nemlig den gamle åbning der. Vi kalder den easy opening, men det er ikke alle, der er enige i den betegnelse. På kapitalmarkedsdagen så snakket dere lidt om D-Pack. Ja. Hvad er det, og hvad er det, som gør den, hvad er det, som er specielt med den? Så D-Pack for os er et produktnavn på de kartoner, som vi anvender i det, vi kalder home and personal care. Altså det vil typisk være vaskemidler, skyllemidler, sæbe, den slags produkter, som man har hjemme, og som typisk har været pakket i plast. Nu ser vi så en udvikling væk fra plast ind i karton, både som refill-systemer, som man kan anvende til at refille sin plastflaske, eller som det vi kalder primary packs, altså hvor man anvender den direkte i vaskemaskinen. Og D-Pack er altså den type af produkter og den type af emballagemateriale, som er specielt velegnet til at beskytte den type af household chemical produkter, som kræver noget andet, hvad angår barrierer på grund af parfumer, på grund af lugt og på grund af simpelthen pH-værdi i produkterne. Det er jo en type indpakningsløsning. Er det der væksten forventes at blive størst fremover? Eller? I vores kapitalmarkedsdag har vi præsenteret 3 områder, som driver vækst. Det ene er den globale udvikling, vi har, hvor vi simpelthen siger, vi har investeret over de senere år i både Mellemøsten, vi har gjort det i Indien med produktionsenheder, og lige nu bygger vi en helt ny fabrik i Arkansas i US, som altså er den 4. fabrik, vi bruger til at levere i, hvad vi vil kalde Americas, Canada, US og Centralamerika. Vi forventer os, at den geografiske vækst bliver den største omsætningsdriver, vi har i selskabet i de kommende 5-7 år. Derudover så ser vi, at det område, som vi siger, erstatte plast, er vi jo kun lige i den absolut begyndelse af. Vi er jo ligesom skraber i overfladen af det. Det område er jo værd i det, vi kalder vores mulige marked, er værd omkring 7-8 milliarder euro. Og af dem adresserer vi nu 1,2 milliarder. Så den øvrige del også er der, hvor vi ser store vækstmuligheder i perioden fremover. Hvordan ser konkurrencen deres ud? Det her er jo en verden, hvor der er store konkurrenter, som er meget velkendte,
globale konkurrenter, og så er der nogle regionale konkurrenter, og så er der nogle store lokale konkurrenter. Og de er store for os, fordi de er store i USA, men i verdensbilledet måske ikke så store. Og så vores konkurrencebillede vil variere lidt af, hvor vi er i verden. Men det er selvfølgelig en meget konkurrenceudsat industri, og dele af vores portefølje er mere konkurrenceudsat end andre dele. De her løsninger, som vi har her, som vi også har i den langtidsholdbare aseptiske version, er vi ene om i verden. Vi har en proprietært system i det. Andre løsninger findes der alternativer i, og så er der selvfølgelig mere konkurrence. Dere er nummer 1 i Europa. Blir den positionen udfordret? Det gør det jo, fordi de andre sover heller ikke. Men vi føler os meget komfortable med, tilbage til dit første spørgsmål omkring innovation, at med den udvikling, vi har, med den type af udrustning, vi leverer nu, at vi har en stærk position i Europa, som vi faktisk oplever lige nu, at vi vinder markedsandele, på trods af, at vi er nummer 1 i Europa. Og det gør vi jo tak være produkterne, vi har, organisationen, vi har, den service, vi tilbyder, som gør, at vi kalder det a reliable partner. Hvad er deres konkurrencefortrin i forhold til konkurrenterne? Er det differentiationsfaktorer? Det vil jo variere lidt, hvor du kigger, men ser vi det i amerikanske perspektiv, hvor vi jo som sagt bygger og har haft en fantastisk udvikling de senere år, så er vi jo helt klart et selskab med en bedre portefølje, en bredere portefølje. Vi har, det kan jeg sige ærligt talt, verdens bedste fyldingsmaskiner i den her verden. Når jeg siger bedste, så er det mest hygiejniske, hvilket for en kunde betyder længere holdbarhed, mindre waste, altså spild og den slags. Og der er det forhold, at vi hjælper kunderne og har ændret forretningsmodellen i USA fra at være alene en emballageleverandør til at blive meget mere en systemleverandør. En af de styrker, vi har. Tager du i Europa, så har vi en konkurrencefordel ved innovation, ved det forhold, at vi er længst fremme på sustainability, ved det forhold, at vi har en meget, meget tydelig kvalitetsprofil og leverance. Og går man længere ned i Mellemøsten, så er konkurrencebilledet anderledes, og der er det typisk kvalitet, teknologi og sådan noget, som vi konkurrerer på. Og Indien lige sådan. Så det er lettere at konkurrere på bærekraft i Europa end for eksempel USA, Midtøsten? Ja, det er det jo, fordi her er der nogle regulatoriske krav, der driver udviklingen også. Men, og det er interessant nok, fordi oplevelsen for mange er at sige, at det er et meget europæisk fænomen, og grundlæggende ingen anden er interesseret. Det er ikke rigtigt. 15 stater i USA har forbudt engangsplastik. Har forbudt, ikke vil forbyde, har forbudt. Tag sig et eksempel. Mellemøsten er meget, meget aktiv med at sige, at vi vil reducere plast og se, om vi kan finde alternative løsninger. Og lige sådan i Indien, den stærke udvikling, der har været i Indien på karton, drives til dels af, at man vil ud af plast i nogle af de mange stater, der er i Indien. Så Europa drives af regulativer, men drivkraften er underliggende. Det er en global megatrend, vi ser. Er Coca-Cola på glid bort fra aluminium, glas og plast? Coca-Cola-produktet kommer ikke i en af vores kartoner i nærmeste fremtid, desværre. I wish. Men, prøver dere at lage flasker? Ja, men problemet i det er jo, at i bobleprodukter, der er så meget overtryk, at det fungerer ikke i en karton, som det er nu. Måske en dag, men lige nu gør det ikke. Dere er jo på plads i mange markeder, og dere er godt i gang i India. Det er godt i gang i India, ja. Men det er noen, egentlig verdensdeler og land som er helt borte. Australia, Sør-Amerika, store deler av Asia.
Ja, absolut. Hvad sker der? Så vi må se på det som glasset er halvfyldt endnu. Så der er masser af plads endnu. Der sker jo det, at med nogle af de positioner, vi har taget herunder Mellemøsten, med produktionsapparat i Marokko og i Saudi-Arabien, så har vi også etableret en base, hvorfra vi kan gå videre, i det her tilfælde sydpå i Afrika, og levere den del. Og ligeledes kommer at være tilfældet i Indien, hvor der også bliver mulighed for, at vi kan etablere til nogle af de eller i hvert fald eksportere til de nærmeste lande. Der er jo en realitet for os, at vi har haft vældig, vældig højt tempo de senere år siden IPO'en i 21 med nye fabrikker, nye selskaber, der skulle integreres, lukning af Rusland, som vi gik ud af direkte efter russerne invaderede Ukraine. Og der findes bare en begrænsning i, hvor hurtigt vi kan gøre det her simpelthen. Ja, dere gik jo brått ut av Rusland og mistet 85 millioner euro på topplinjen. Det hentet det fort inn igjen. Hva lærte dere av den prosessen? Ble dere mer innovative? Ble dere raskere til å snu det rundt og finne andre markeder? Jeg synes måske, man kan sige, du ved, det var jo ikke bare et chok for Elopak, men for verden, da Rusland gik ind i Ukraine. Og for os var det sådan, at vi tidligt sagde, vi vil ikke være en del af Rusland. Vi vil ikke have en produktionsapparat, vi vil ikke have nogen forretning med Rusland, fordi simpelthen vi grundlæggende værdisætningsgrunde. Og det synes jeg, vi har lært os, at på det tidspunkt, da vi gjorde det, var det selvfølgelig forbundet med meget usikkerhed, og frem for alt var det usikkert for os, hvordan vores dengang russiske medarbejdere skulle blive påvirket. Men det har vist sig, at det var det rigtige at gøre. Og det har vist sig at gøre, at det, man intuitivt siger, det her vil vi ikke være med til. Det har været det rigtige at agere på det. Og det synes jeg på en eller anden måde er noget, vi har taget til os. Og det har så gjort jo, at når så det sker, jamen så accelererer man så godt man kan med andet og siger, hvad gør vi så i stedet for? Og der kom jo så MENA ind med vores opkøb. Mellemøsten, ja. Og senere hen også Indien. Så at sige, hvis ikke det var hent, hvis ikke Rusland havde invaderet Ukraine, havde vi så gjort ind i Mellemøsten og Indien. Det tror jeg. Men måske ikke begge to samtidig. Så det fik bare en anden acceleration. Hvordan går det i India? Det går faktisk fantastisk. De har jo ligget bedre end vores forventninger meget, meget tidligt. Vi forventede jo, at vi skulle være break-even efter 3 år som investering. Vi blev efter 6 måneder. Eller break-even er ikke korrekt, men er cash positive, vil jeg sige, efter 6 måneder. Ikke break-even, så klart. Men break-even på EBITDA-niveau, er det i nærheden, eller? I nærheden er. Nej, men altså, for os var det jo meget vigtigt at sige, de her er jo lange processer, man går ind i, og vi gjorde så godt, vi kunne med Indien, og vores forventning, som vi jo skruede op et par gange, fordi vi har en joint venture partner, som sagde til os, at det kommer at blive meget mere og så videre. Men det blev også bedre, end de troede. Så det viste sig at blive so far i hvert fald en vældig, vældig god rejse. Og nu investerer vi mere i Indien. Vi bygger mere kapacitet i Indien. Faktisk lige nu, som vi sidder her. Og derover annoncerede vi i dag, at også vi kommer at starte med PurePak i Indien. Og Indien er stort, og det er verdens absolut største mælkemarked. Så vi ser jo fra os en enorm middelklasse i Indien, en enorm mængde af mennesker, som stiller større og større krav til produkter, de køber, og som oplever, at de behøver også moderne og hygiejniske emballageløsninger til mælk, som jo i dag mest er pakket i plastposer, simpelthen.
Jeg spurgte om Sør-Amerika og Australia. Du svarte vel ikke? Nej, jeg svarede ikke på det. Og for at være ærlig, så har vi i Australien en licensing agreement med et japansk selskab. Eller rettere, vi har en licensing agreement med et japansk selskab, og de har så Australien som en del af deres marked, så det er ikke rigtig aktuelt for os at kigge på Australien nu. Kan bygge ut et joint venture, kanskje? Det kunne man gøre. Men som i India? Som i Indien, det kunne man godt gøre. Joint venture, det japanske selskab er en stor leverandør til os i USA, en samarbejdspartner til os i forskellige andre udviklingsprojekter, og så en licenstager til os i både Japan og i Australien. Så vi har meget godt og nært forhold til dem, faktisk, som det er nu. Spørg igen, er Sør-Amerika et stort marked? Sydamerika er enormt. Brasil? Sydamerika er enormt, men vi har også respekt for, at store markeder er attraktive, men det er også svært. Er det vigtigere at blive nummer 1 i USA? Det er vigtigere. Det er faktisk vigtigere, fordi i USA er vi i gang. I USA kan vi håndtere risiko på en anden måde, end vi kan gøre det ved at gå til Brasilien. Og i USA har vi allerede gjort investeringer. Så for os er det et spørgsmål om at få det mest muligt ud af de investeringer, vi har gjort. Så det er vigtigere. Aksjen er opp 1,7% etter kapitalmarkedsdagen. Hva håper du at analytikerne sitter igjen med etter de præsentationerne dere hadde? Jeg håber jo, at de ser på Elopak som et selskab, der står for en fantastisk rejse. Fordi vi har de her globale megatrends, som egentlig er på vores side. Nemlig bærekraft og det forhold, at vi allerede nu faktisk inden er det ledende selskab i bærekraft i den her type af industri, som vi er i. Og jeg håber jo, at de ser, det genererer den vækst, som vi har sagt. Vi er tydelige med kapital, kan man sige, disciplinen, nemlig at få mest ud af det, vi allerede har sat i værk. Vi har gjort det klart, at hvad det angår, som du selv var inde på i starten, core business, vi har mængder af aktiviteter, som gør, at vi kan sætte os i spidsen i den verden også, og møde de regulatoriske krav for den del. Og så har vi som de eneste og first mover i verden tilgang ind i den her store, spændende plastik-erstatningsverden, som vi er inde i med skyldemidler, vaskemidler, sæber osv. Der er vi også kun, som jeg sagde i begyndelsen. Men vi er der som de første. Vi arbejder med alle de store FMCG-selskaber. Absolut Orkla i Norge, men alle andre også globalt. Det giver enorme muligheder fremad. Hvor lang tid vil det ta at blive nummer 1 i USA? Dere er nummer 4 nu, er det det? Nej, vi er nummer 2. Nummer 2 da? Det vil tage nogle år. Det er kanskje greit at være nummer 2 da? Det vil tage nogle år, og vi siger jo, at vi skal doble omsætningen til 550 millioner euro til 2030. Det kan vi jo kun ved at udbygge vores kapacitet, se til at der er og få hele vores supply chain og så videre til at følge med i det. Så det tager et stykke tid. Men planen er at doble. Vi har allerede på 3 år doblet vores EBITDA fra 35 til 70 millioner euro. Og vi fortsætter i samme spor, også fremover. Tak for at du kunne være med os igjen, Thomas. Tak. Vi er straks tilbake etter dette. Ja, I Finansavisen nå kan du lese om Bernt Berg-Nielsen, som har hamstret Nvidia-aksjer, men dumpet halvparten i forrige uke. Om Obos, som er dømt til å betale 48 millioner kroner i erstatning etter muggproblemer. Om millionene som renner inn for Funky Gine. Om Orkla, som forsøker å børsnotere sin virksomhet i India. Om Sylvi Listhaug, som er enig med investor Strais Betalen. Og mye mer. Det var det vi hadde i Økonominyheten i dag, men vi er tilbake igjen i morgen tidlig med Børsmorgen klokken 8.55, og da har vi med oss investor Morten Astrup. Få som med deg Økonominyhetene klokken 14.30. Tusen takk for at du har sett på og hørt på, og håper du er med oss igjen i morgen også.